kæde. Hættemågen æder mest smådyr. Den finder som regel sin føde på jorden, men kan også finde føde i sumpe. Den spiser mest frøer, men kan også rode efter mad i skraldespandene. Den spiser en lyngfrø, en butsnudfrø, en spidsnudfrø og en strandtusse. Og hvis den bliver set af en brun rotte, en ræv, en mink eller en duehø, så bliver, uden at den opdager den, så bliver den spist. Og det særlige ved hættemågen, er hætten. Den kommer om sommeren, og om vinteren er der kun en sort plet bag øret. Har I nogensinde set en hættemåge? Ja, ved havnen ser man dem tit. Mm-hmm.